Jeg snakkede med en mand i går om det, og så sagde han, hvad vil du gøre, hvis du vinder 101 millioner? Så sagde han, jeg vil købe mig en lejlighed i New York. Så sagde han, hvad fanden skal du bruge den til? Hvad skal min kone flytte over, sagde han. Traditionen tro var Brandstrup sommerfest igen i år en succes. Der var både tøsefrokost og mandehørm, og i år havde Lolland Falsters veteranklub udstillet ældre køretøjer til stor interesse for den mandlige del af besøgende. Brandbiler og falkredere demonstrerede deres færdigheder på forskellige måder. Børnene havde en ægte festdag med hoppeborg og andre sjove begivenheder. Og da dagen var særdeles smuk og varm, nød de mange gæster en kølig drik i afslappet facon på pladsen. Se med og glæd jer til næste år. Jeg hedder Allan Schmidt og kører som nødbehandler i Rødby på vores lille bil her, som kører på den måde, at vi bliver kaldt til skadekomster, hvor det er livstruende. Så vi er den, der fremfører ambulance og paramedicin og eventuelt læge. Vi kører som regel inden for 1 minut, vi har 3 minutter til udrykningstid, men de fleste dengang. Fleste gange afgår vi inden for det første minut. Når vi kommer frem til skadekommende, så er vores primære opgave det at hjælpe til skadekommende. Det vil sige, at vi kan foretage den nødvendige førstehjælp. I det her tilfælde er det udvidet førstehjælp. Vi har blandt andet hjertestarter på bilen. Vi kan give ilt, og så kan vi give EpiPen, som bruges i forbindelse med bistik allergiske reaktioner. Og så andet livstruende tilfælde bliver vi slået til. Sydhavsøernes flytteforretning er med i sponsoratet af den her lodsedelhistorie. Det er Allan Friis, som også har boet her i området i rigtig mange år, spillet fodbold i mange år. Så hvis der er nogen, der skal mod al forventning skulle flytte her fra Vandkants Danmark og ind til København, ligesom alle de andre tosser, så er han klar til det, Allan. Så hvis I tager hver et nummer, så ser vi, hvad der sker. Susanne har 0 og 1. Og det blev et 1-tal, og et 1-tal, og et 8-tal, og et 7-tal. 11.87. Jeg glemte at sige, hvis man er til stede, så får man 100 kroner, man kan købe øl for. I baren, eller man kan også tage dem med hjem, hvis man er med den type der. 11.87. Har vi 11.87? Nej, det er jo Birgit. Velkommen til. Kan vi give Birgit en hånd? Og det er samtidig en hånd til sponsoren. Ja, tillykke. Tillykke. Hvis ikke Poul Erik vil med, så kan du bare tage mig med. Ja. Jamen det er meget overraskende. Jeg plejer aldrig at vinde. Jeg blev kommet fuldstændig bag på mig, da jeg så, at det var mit nummer, der var trukket. Og hvor skal vi så hen? Det aner jeg ikke. Nu skal jeg først kigge på kataloget og se, hvad vi kan komme for de penge, som jeg har fået. Og hvem skal du have med? Min mand.
din mand. Ja. Hvad hedder din mand? Han hedder Paul Erik. Han hedder Paul Erik. Ja. Det er ikke ham, der har Fiat 500'erne? Nej. Nå, det var det. Det er det. Jamen ved du hvad, vi vil ønske jer rigtig god tur. Tusind tak. Ja. Tak for det. Mange tak. Vi er en klub på 519 medlemmer, og jeg er nok en af de få, som har sådan en sjælden bil som den her, der står Skoda på. Der er ikke mange, der kender veteranbilerne fra den gang. Mange de tror jo, at Skoda var biler fra 1960'erne og fremad, men rent faktisk har de lavet biler i 178 år. Den her den er fra 1957, en version 1201 hedder den. Og det var faktisk Skodas første, hvor 12 volt var standard. Strømme på dem, og det er der ikke ret mange biler, der havde på det tidspunkt. Så man kan sige, at de var lidt fremme i skoene. Når vi er færdige med ligesom at sige, men hvad er min bil, så vil jeg sige, at det er jo glædeligt, at vores klub er vokset. Den er vokset på 5 år fra ca. 240 medlemmer til over 520 medlemmer. Og vi får stadig indmeldelser hver eneste dag. Det, som er vores vigtigste mission, er i bund og grund at gøre kendskabet til gamle køretøjer, ikke kun biler, men også motorcykler. Og at folk de synes, det er sjovt og spændende at samle på. Og at der er nogen, der vil føre det videre. Vi prøver at lave nogle arrangementer, som er meget anderledes end den måde, som folk normalt ligesom ser veteranklubber på. Vi prøver at lave mange aktiviteter, og alene i 2013 har vi 103 arrangementsdage. Et af de helt store skub i år, det er, at når vi hen på Saxkøbing Sukkerfabrik skal lave et stort veterantræf. I øjeblikket er vi ved at sende de sidste invitationer ud til 4.000 klubber i hele Europa. Og vi håber selvfølgelig på, at vi kan i år komme op på omkring 500 køretøjer. Hvis vi er lidt heldige, så tror vi faktisk, det kan lade sig gøre. Der begynder hele tiden at komme nogen ind. Der kommer blandt andet fra England og Tyskland og sådan nogle steder. Men vi ved jo også godt, at når vi sender til formanden, så går der noget tid, inden det bliver distribueret ud. Men vi er ret sikre på, at når først de hører om ideen, så er de med. Og mange af dem, som ikke har kunne komme, har skrevet, at de har et andet arrangement den dag. Men hvis vi laver det igen i 14, så vil de være meget interesserede i at deltage. Så selvfølgelig vil vi gentage det. Altså, det skal være en tradition. Og Lolland Falster skal på en eller anden måde være kendt for noget med gamle biler. Og vi bor jo lige op til motorvejen ned til Europa, så det er jo dejligt nemt lige der, hvor vi bor. Motoren her er en 1,2 liters med 46 hestekræfter, og det er en ganske almindelig 8-ventil maskine. Den er jo en opgradering af den oprindelige, som kun havde 42 heste, så det er jo virkelig blevet en vild maskine i dag. Der må man sige, at 46 hestekræfter er jo ikke noget særligt, men det er jo en anden måde, bilen er bygget på, det er en anden måde, den er gearet på, den er gjort klar til, eller forberedt til, at man skal kunne køre på den tids veje, og i 1957, der var der jo ekstremt mange ujævne vejenspil i det gamle DDR og Østtyskland og Tjekkiet, hvor den kørte. Primært blandt dem, der var lidt ved musikken. Foran der kan man blandt andet se benzintanken. Det var jo noget, som mange bilmærker brugte. Folkevogn var også en af dem, som havde benzintanken liggende her fremme foran, hvor de dog havde motoren bagi. Og motoren bagi blev jo pludselig et mode-issue i det her i starten af 60'erne. Hvis man kigger rundt, så var der jo udover Folkevogn, så var der jo NSU, og der var Renault, og der var BMW, og der var Peugeot, og hvad de nu altid alle sammen. De havde alle sammen sådan en bil, som havde motoren bagi. Så det blev ligesom en mode, og det er derfor, de fleste mennesker kender Skoda. Det var jo med motoren bagi, og det blev så også dens endelige, kan man sige, fordi det var jo i slutningen af 80'erne, alle de her vittigheder med Jakob Haugaard og Finde op i går, de kom. Og det var næsten ved at tage livet af Skoda i Danmark, men heldigvis overlevede det, og i dag er en rigtig super bil. Var det en Cadillac af en fest? Ja, det var i hvert fald en fest i superklasse, ligesom en Cadillac, det må man sige. Hvor mange gæster tror du har haft her i weekenden? Jamen, i fredags havde vi jo lige her omkring 150 gæster til vores mandehørm og tøsefrokost. Og i går tror jeg, der har været en 250 mennesker. Og i dag tror jeg, der har været omkring 300. Så jeg synes, det har været rigtig godt besøgt. Og hvordan med sponsorering?
Altså, vi er jo rigtig glade for opbakningen fra vores sponsorer, og vi møder meget stor opbakning. Så det er vi jo rigtig glade for. Fordi uden vores sponsorer, så kunne den her sommerfest slet ikke lade sig gøre. Og i år, der har I også besøg af Veteranklubben? Ja, det har vi. De var så venlige at komme her og vise os alle deres flotte biler. Så det, der, og det har der været rigtig mange, der har været interesseret i at gå rundt og kigge på. Det er nogle flotte, flotte biler. Fra mange af dem fra 50'erne, kunne jeg se. Ja, og både udenlandske og danske også. Det vil sige, at du regner med, at Brandstrup Sommerfest, det er en tilbagevendende begivenhed? Jamen, det er det i hvert fald. Og det har det jo været i hvert fald i over 20 år. Så vi kommer stærkt igen næste år og har masser af gode aktiviteter. Vi prøver at forny os hele tiden, og heldigvis er der rigtig mange, der bakker op. Vil du fortælle kort om, hvad det er for en smuk gammel sportsvogn, vi har med at gøre her? Ja, det er en MGA fra 1961. Og den, der ligger en motor i på 1,6 liter. Og det har sådan set altid været vores ønske at få sådan en som den der. Og du har jo lige hørt, at vi har en MGB også. Men den har vi jo købt først, og så kom den her til syne. Og så er det det med, den skal jo så sælges på et tidspunkt. Den gamle, eller den anden i hvert fald. For vi har kun kørt i en af gangen. Og I nyder også at komme ud i det gode sommervejr her? Ja, det gør vi altså hver gang, fordi når vejret er sådan, som det er nu, så er det dejligt at køre sådan ind. Og det er jo vores ønskedrøm fra, eller i hvert fald min ønskedrøm fra, jeg var 17-18 år, men der skulle jo gå nogle år, inden man nåede til det her. Det er jo også et spørgsmål om penge. Hvad er sådan en hver i dag? De bliver solgt et sted mellem 145 og 175. Grete, hvordan har du det med at drøne rundt her i åben sportsvogn, som lidt, man må godt sige, lidt moden op i alderen, der, ligesom os andre? Jeg har det rigtig fint. Det er rigtig hyggeligt at komme ud og køre og komme ud og se det danske landskab, og det er bare dejligt. Og vi hygger os rigtig med det, og smører madpakken og madkoren. Så lige så snart I har hørt vejrudsendelsen, så er det på med vanden? Så kører vi til ud til Skov og Strand. Ja, det ja. Gør vi.